Ej, hvor er det godt. Det er det verdens længste tog, vi har lavet her. Og jeg har ikke lavet det længste tog. Nej, det er bare mig, der har lavet det længste tog. Og du har fået batterier i dit lokomotiv. Men du vil ikke have, at det kører forrest. Det er ikke rigtigt. Du vil ikke have, at det trækker de andre vogne, siger du? Det kan ikke komme op. Jo, det kunne. Det kunne godt. Det kom der lige ned ad bakke. Pas på, det kommer. Ja, jeg flytter mig lidt. Jeg er lige over. Hjælper du det lige lidt? Skal det slet ikke have nogen vogne bagpå? Nej. Nej. Du er meget sikker. Det kan ikke vogne. Så fik jeg nogle vogne. Vi er meget optaget af det.